Jeg blev også selv sådan lidt, da Mogens han sagde, at jeg skulle finde en 10 sange, fælles sange, så tænkte jeg, om. Halløjsa, begyndte sådan at kigge lidt på, jamen, hvad lytter jeg til af musik selv lige nu? Jeg har en meget bred musiksmag. Meget det musik, jeg lytter til. Det var sådan noget, jeg tænkte, det kan man jo ikke synge. Altså, man kan ikke synge The Doors. Eller sådan Nirvana, eller et eller andet. Det vil bare være sådan forkert på en eller anden måde. Så der er noget med at gå tilbage og kigge på, hvad har jeg egentlig med i bagagen i forhold til sådan typiske fællessang. Sådan, at yesterday, det var en forfærdelig dag. At, fordi jeg ligesom havde de her problemer, som jeg kæmpede med, så var det jo et minde om, at jeg gjorde nogle forkerte ting, som jeg ikke ville. Normalt så holder jeg foredrag, så holder jeg kun spiseforstyrrelsen, og så er man i gang med det emne. Ja. Så her var det næsten sådan lidt, jeg ser sådan meget sådan ubekymret univers omkring vejret, og så et mere alvorligt og tungt emne som spiseforstyrrelse. Det er altså i starten, der begyndte at arbejde med det, og så var det sådan noget med, at hvis jeg havde lovet noget værd, så når man kender i det, når man vågner om morgenen, så de fleste normale mennesker, de tænker nok bare, nej, solen skinner, eller sådan. Og jeg kunne vågne sådan, hvis jeg havde lovet, at det blev skyet værd, og så solen skinner. Der er jo bare så lækkert at være herude. Altså det er så eksklusivt, og alligevel, jamen det er eksklusivt, men på en rigtig positiv og god måde. Og så, jamen altså vejret, det interesserer jo os alle sammen. Når du skal forudsige, hvorhen en by den falder, så svarer det til, at du kigger på en gryde med kogende vand. Og så skal du sætte dine fingre og pege på, hvorhen den næste boble vil komme. Altså det er den måde, man skal tænke det på, ikke? Altså, så det er rigtig svært. Men jeg er glad for, at du synes, vi er gode alligevel.